Hej alle sammen og glædelig 1. december. Jeg håber, I har haft en fantastisk dag. Mange af jer har nok allerede givet jeres ønsker til familien, så er det bare mig, der er lidt lost med idéer. Jeg har sendt lidt til folk, og det er ikke det helt store, jeg har ønsket mig i år. Så jeg har delt de her ønsker op, det vil sige herover, der har vi til svigerfamilien og til Oliver, og herover har vi til mine pindevenner. Og efter jul, der vil jeg selvfølgelig også vise jer alle de gaver, jeg har fået. Og der vil jeg selvfølgelig dele videoen op. Så det vil sige, den ene det er til fra svigermor og Oliver, og den anden det er fra mine pindevenner. Og det håber jeg, I synes vil være okay, fordi ellers kan det godt være, at de her haul bliver meget rodet måske. Men herover af Oliver, der har jeg ønsket mig løbesko, muffins, forme, som kan tåle at komme i mere opvaskemaskinen, som genbruges fra 10'eren for eksempel. Så har jeg ønsket mig oplevelser. Det er for eksempel ud at spise eller i biografen, som gavekort man kan købe. Så har jeg ønsket mig gavekort til H&M og en hobbykasse. Og jeg har ønsket mig den her kasse, fordi på et tidspunkt så bliver mit hobbyrum lavet om til et børneværelse, og så for at tingene skal op på loftrummet, så er det meget smart med at putte den i en kasse. Så det er meget fint. Og jeg ved, at man kan få sådan en kasse i IKEA til ingen penge. Så det er bare lige med at tage sig sammen til at komme til IKEA. Og så skal jeg lige finde, kom nu her, af min svigerfamilie, der har jeg ønsket mig tærteform. Det er bare sådan en helt almindelig størrelse, for jeg har kun én, og det er sådan lidt øv. Når jeg godt kan lide at bage en hel masse, så er det meget rart at bruge dem til at kunne bage af. Så har jeg ønsket mig håndklæder, fordi vi har 3-4 forskellige farver håndklæder ude på badeværelset. Så jeg tænkte, det kunne være meget fint med en passende farve. Det vil sige ens farve, og det bliver blå, håber vi. Det har vi i hvert fald ønsket os. Så har jeg ønsket mig en hårkur og en balsam. Så har jeg ønsket mig trusser i størrelse small. Ja, fordi det trænger jeg til. Og duftløs kan man altid bruge. Og så har jeg også ønsket mig, jeg har nemlig skrevet den ned og sendt den til folk, fordi jeg ikke lige helt kan huske tingene. Så har jeg ønsket mig af Olivers morfar, der har jeg ønsket mig, nu skal jeg lige se hvad jeg har skrevet, make-up cleaning rens og wire rips, tror jeg det hedder. De er mega gode til at fjerne make-up. Det er sådan en lille engangsklud-agtig til at få fjernet makeup. Det er meget lækkert. Så har jeg ønsket mig en toner fra The Body Shop. En maske fra Matas. En hue. Fordi jeg har kun den der hue, som I mange gange har set i min vlog. Jeg tænker, det kunne være meget fint med en anden slags hue. Og så har jeg ønsket mig fælles ting. Det er en pude. Og et badeværelstæppe. Fordi det vi har, det er efterhånden mange år gammel, så jeg tænkte, det kunne være meget fint med en ny tæppe. Og det var det fra den familie. Jeg ved ikke, om jeg giver gaver til mine søskende, og om de giver gaver til os. Så derfor har jeg ikke givet dem nogen ønsker endnu. Det kan være, at det kommer. Og af mine pindevenner, der har jeg ønsket mig kuverter. Så har jeg ønsket mig ting til brevskrivning. Og der har jeg sagt, at folk bare skal overraske mig. Det kan være mellem himmel og jord til brevskrivning. Det kan være brevpapir, eller tusser, eller klistermærker, eller hvad man nu lige føler for. Og så har jeg ønsket mig en håndcreme og nogle klemmer. Fordi jeg har ikke så mange, og det kunne være meget fint med flere klemmer. Og ja, jeg tror faktisk, det var det, jeg havde ønsket mig. Ikke det helt store i år. Men jeg synes heller ikke, at julen kun skal handle om gaver. Men jeg håber, I synes, det var hyggeligt med den her video. Og i år, der vil der komme masser af små hauls og masser af små julevideoer. Det håber I synes vil være hyggeligt. Og ja, så er der ikke andet end at sige, at vi selvfølgelig ses meget, meget snart igen. Hej hej!